Naruto og Drago og jeg var på mission for at redde Ny Destroyer, så vi slår sammen med Bakugan-klanens modstandsgruppe, Mira, Ace og Baron. Nu kan vi kæmpe mod Vexos og befri Bakugan. Hver kamp gør os stærkere og bringer os tættere på målet. Nu skal vi bare knuse alle tre dimensionsovervåger for at befri Bakugan. Hvor svært kan det være? Vi er klar til at rulle. Bakugan, kæmp! Hvad skal der ske med dig? Hvor tingene går den anden vej? Ryggen op mod muren, nu må du give den fuld skru. Det sidste chance nu. Men du har kraften nu. Velkommen tilbage til Bakugan Kamp-turneringens sidste kamp. Det bliver spændende at se, hvilke hold der lever med sejren. Bliver det den mystiske duo, der blot går under navnet Bakugan-klanen? Eller bliver det vores helt egne kampknuser og kaoskonger, som ikke tøver med at udslætte enhver, der våger at stille sig i vejen? Link og Volt fra Vexos! Tusind tak! Det er for fedt at være her! I er for fede! I er de bedste! Giv dem så mange bak, de flyver ud af arenaen! I skal ikke se så alvorlige ud, Bakugan-klanen! Eller skulle jeg hellere kalde jer Bakugan-klanens modstandsgruppe? Jeg ved ikke, hvad I tror, I er gang i, men jeg glæder mig ustyrligt til at tage jeres Bakugan fra jer. Du kan bare prøve. Ro på. Vi må prøve at få kampen til at vare så længe som muligt. Bakugan-kamp-klængen i frihedskampen! Åh, nej! Hvad vej fører til overvågeren? Nu skal jeg se. Jeg tror, det er den vej. Vi må skynde os. Shun og Aces kamp kan begynde når som helst. Dan! Hey, vent på mig. Hey, også på mig. Vent på mig. Følg det, Maruto. Du er for langsom. Jeg kan ikke mere. Skal jeg ikke gå tilbage efter ham? Nej, han har aldrig været god til at løbe. Vi henter ham på tilbagevej. Bakugan! Hvad laver de derinde? De er blevet anbragt i en slags dvaletilstand. Det står værre til, end jeg troede. Nej! Bakugan! Skal befries lige nu! Vågn op! Vågn op alle sammen! Dan, det nytter ikke noget! Han har ret. Vi vil ikke være i stand til at befri dem, før vi har ødelagt dimensionsovervågeren. Fint! Så lad os komme i sving! Jeg kan ikke holde ud og se det! I der! Hold! Jeg er adgang for fut! Hvad bestiller I her? Sæt jer godt til rette, for nu begynder den sidste kamp! Der starter! Portalkort klar! Bakugan, kæmp! Percival, stå! Darkus, Percival! Så du bruger Darkus? Så bruger jeg bare... Bare lad mig! Jamen, god fornøjelse! Bakugan, kæmp! Bakugan, stå! Her er Brontes! Booga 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 booga! Brontes og Percival står ansigt til ansigt. Umuligt at spå, hvad udfaldet vil blive. Smil, Percival. Det er en ære at få læsterlige klø af den store Brontes. Nu skal jeg vise dig, hvor stærk Darkus' kraft den er. Åben portalkort. Darkus Reactor! Percival, kraftniveau 650. Aktiver egenskab. Darkus Driver!
Percival kraftniveau 850. Brontes, aktiver egenskab! Gakket galning! Hvad nu? Percival kraftniveau 450. Brontes kraftniveau 700. Og Brontes har taget føring igen! Aktiver dobbelt egenskab! Spøgelsescelle! I får med garanti mareridt, når I møder de her fyre! Percival kraftniveau 350. Percival! Hjælpen er på vej! Bakugan, kæmp! Bakugan, stå! Ventus Ingram! Nu skal jeg vise dem! Endelig noget, der er værd at kæmpe imod! Go, Bakugan, kæmp! Ventus Altair, stå! Det er den der cybernetiske Bakugan! Efter vores lille prøvekørsel er Altair lavet helt op med energi og overdrevet vilde egenskaber! Det kan godt være, I børn, men I vil blive behandlet som de kriminelle forrædere, I er. Så hvorfor tilstår I ikke bare? Tilstår hvad? At vi forsøgte at befri Bakugan og give dem deres hjem tilbage? Hold mund! Hva? Det ser ud til, at den her kamp er slut, før den overhovedet er kommet i gang. Vækshows har banket Bakugan-klanen helt ud af portalen. Det kommer ikke som nogen stor overraskelse. Der er ingen, der kan slå Vækshows. Det er bare noget, I tror. Ja, så. Og bare så I ved det. Alt, hvad I tror på, bygger på en løgn. Så åbn dog øjnene. Ny Vestroyer tilhører Bakugan. Vi kæmper for at befri dem og deres land. En talende Bakugan? Det er umuligt! Nej, det er ej. Vi er et levende bevis. Vågn op! I kan ikke blive ved med at benægte det. Gør det, der er rigtigt. Hjælp os med at befri Bakugan! Hvad? For den! Det må have gjort ondt! Er jeg uskat? Undskyld, venner, jeg farvede vist vild. Godt arbejde, Marucho! Bakugan-klanen må hellere tage sig sammen, ellers tager det game over! Bakugan-fælde! Ventus Highland! Ja! Så er det dig, Ingram! Helt i år! Ingram henter sig fra Highlash! Øget mobilitetsmode! Nu er det min tur! Bakugan-fælde! Falcon Fly! Klanen svarer igen med dobbelt Bakugan-fælder! Er vi alle klar? Så! Man skal aldrig undervurdere Vækstovs! Mechanis Ventus Myrin! Bakugan, kæft! Hvad er det? Prøv lige at se Altair! Hvad synes modstandsgruppen? Er det ikke nogen temmelig skræk i jægende Bakugan? Altair og Wyatt-fusionen er gennemført. I og jeres Bakugan har ikke skyggen af chancen mod Meta Altair. Hvis jeg angriber fra neden, så kan du prøve at angribe bagfra. Aftale. Aktiver dobbelt egenskab. Tordenkraft. Funkende snit. Plus vindkraft. Svævende træffer. Aktiver dobbelt egenskab. Flyvefjenden plus trippelskyder. Ubrugeligt! Et fire-dobbelt angreb! Ikke dårligt, men nu er det min tur! Se her! Aktiver dobbelt egenskab! Aura kanon plus hybrid kanon! Oh!
De skal have ros for at prøve, men Bakugan-klanen er fuldstændig overgået af det slagkraftige Team Vexos. Hvem ved, hvor længe de kan holde stand? Giv nu bare op og undgå at blive helt ydmyget. Smut hjem og lege med de andre pattebørn. Hvor er I betænksomme? Hvad? Alt går efter planen, så I skal ikke bekymre jer om os. Tiden er ved at løbe ud. Ace og Shun kan ikke holde kampen kørende meget længere. Der er de. Stands dem! Pas på! Slip mig! Slip så min fod! Giv så slip! Løb nu bare, Dan. Vi holder dem tilbage. Her er tegningerne. Afsted. Det skal nok lykkes, Dan. Nu er det hele op til mig. Jeg må ikke svigte de andre. Det må jeg ikke. Vi gør det af med den efter pause. Jeg er klar til at pulverisere. Tid til kamp. Luften er fyldt med spænding. Vexos har givet Bakugan-klanen klø i den første runde. Kampen er så godt som afgjort. Gør det så af med den. Men nu har jeg det lige så sjovt. Og nu tager jeg deres Bakugan. Det er vores stikord. Er du klar, Ace? Jeg er altid klar. Egenskabskort klar. Aktiver egenskab. Togeskygge. Godt træk. Ace bruger togeskygge til at slå Matt og Altairs kraftniveau ned på basisniveau. Hvordan synes du selv, det går, Link? Din mekaniske Bakugan bliver cybersmadret til skrotmetal. Åh, og ved du egentlig, hvad det bedste er? Det begynder nu. Go, Percival! Fedt! Nu er han der. Nu er han væk. Hvad er der i vejen? Har din perfekte mekaniske Bakugan brug for nye briller, Link? Ah! Pas på! Aktiver egenskab, skyggedeler! Den sensorer kan ikke holde styr på flere modstandere ad gangen. Ah, det kan ikke passe! Nu har jeg dig! Trippelskyder! Det kan ikke passe! Det var flot, taber! Og nu ser det ud til, at Bakugan-klanen svarer igen! Sikke et helt igennem utroligt comeback! Og 100 store kamp viste sig at være en kæmpe stor maveplasker! Løber vi den rigtige vej? Hvordan skulle jeg vide det? Jeg tror, vi har fundet den. Den er god nok. Det bliver jo pære let. Hvad sagde jeg? Hvis jeg var en afbryderkontakt, hvor ville jeg så gemme mig? Der er den. Sådan lidt kan det umuligt være. Jo, det kan det. Et sikkerhedssystem. Draco, vi må finde en vej igennem. Hvor svært kan det være, ikke? Nemlig. Vi må ikke vende om nu. Vi kan ikke svigte de andre. Vores finale hold er endnu mere jævnbyrdige, end vi regnede med. Der bliver ikke givet med dørene til Vexos. Men har Bakugan-klanen viljen til sejr? Vi skal nok vise dem, hvem der har viljen til sejr. Aktiver dobbeltegenskab. Kom så. Net efterforsker plus trippelskyder. Aktiver egenskab. Skakket galning. Du ordnede hans egenskab, før han nåede at bruge den. Og Francis vinder 200 point. Ret sjovt, hva'? Aktiver egenskab. Go, Darkest Sight! Sagde han Darkest? Og Volk hiver de tunge kanoner frem. Francis bliver ikke spor sjov at være i nærheden af med den Darkest egenskab. Åh, oh, nej! Jeg kan mærke, hvordan Darkest egenskaben tapper mig for energi. Percival kraftniveau 250. Hvad så nu, Percival? Du har da ikke tænkt dig at stikke af med halen mellem benene? Så døren, eller vi slår den ind! Hvad gør vi nu, Draco? Du kan ikke komme igen, men det kan jeg. Hva? Hvordan? Hvis du kaster mig en lige linje mellem laserstrålerne, så kan jeg nå kontakten. Prøv at se! Men hvad hvis jeg kaster skæld, Draco? Så vil du... Du kan sagtens, Dan. Jeg stoler på dig. Lad os gøre det! For Bakugan! Nu vil det vise sig, om jeg har trænet nok! Nemlig!
sidste chance! Bakugan kan! Perfekt kastet! Vi klarede den! Kan du sige appelsin? I har ikke vundet endnu. Vi har trukket kampen ud for at vinde tid. Vinde tid? Vi har lavet energien i arenaen stige til et kritisk niveau. Nu til den store finale. Aktiver dobbeltegenskab. Sort enke plus Darkus torden. Og nu skiftede kampen tempo. Klanen har smadret Brontës egenskab. Sig farvel til den dark side. Percival kraftniveau 750. Brontës kraftniveau 300. Nu vil jeg gå op for jer, hvor mægtig Darkus kraften virkelig er. For stærk! Brontës! Og så var det ude med Volt! Aktiver egenskab! Spinal Saucer! Aktiver egenskab! Og mere sejr! Det er løgn! Aktiver egenskab! Hybrid kanon! Det virker ikke. Jeg har fundet dine svagheder. Aktiver egenskab. Vedvarende dans. Phoenix-stilling. Aktiver dobbelt egenskab. Øredøvende tordenbrag plus tordenkraft. Bunklende snit. Wow! Ingen med highlash og slår sig sammen mod Meta-Altair. Den får masser af klø nu. Sikke et comeback! Vores ukendte udfordrer knuste væk, Zeus! Nye Destroyer har fået sig et helt nyt mesterhold! Giv en kæmpe stor hånd til jeres nye tophold! Bakugan Kamp Klanen! Dimensionsovervågeren er blevet ødelagt. Takket være os. Hvad sker der? Det er et jordskæld. Ah, skønt. Pas på. Godt arbejde. Ja. Jeg tror heller, vi må få duften. Ja, ellers bliver vi bare mast. Bakuganerne er sluppet fri! Men der er jo ikke nogen kamp i gang! Men hvor kommer de fra? Vi må væk! I har intet at frygte. Bakugan er levende og intelligente væsner. Hun taler sandt! Men den Bakugan kan snakke, det er umuligt! Bakugan fortjener deres frihed! De er vores venner! Er Bakugan... vores venner? Hej alle uskatte. Ja! Tusind tak, fordi I befriede os. I skal ikke takke os. Vi hjælp til alle sammen. Der er stadig mange flere Bakugan, der skal befries. Så vil vi gerne slutte os til Bakugan-klanens modstandsgruppe. Vi ønsker at hjælpe ny Vestrøjer. Ja, vi vil også kæmpe. Også mig. Hvor vildt! Vores gruppe bliver større og større for hver dag. Så er det en aftale. Vi står sammen gennem tykt og tyndt. Vexels har ikke skyggen af en chance mod os. Ja, men vi er stadig i meget stort undertal.
akkurat, så vi foretrækker det. Ikke os? Mhm. Sådan! Det bliver for vildt, det her! Vi starter en Bakugan-revolution! Ja! Yeah! Nok ser tingene lyser ud i nye destroyer, men der er problemer på hjemmefronten. Vi får et uventet besøg fra Runo! Runo! Men vores gamle ven har nye problemer med sig, da dimensionsportalen mellem verdenerne bliver ustabil, og Runo bliver fanget. Hvis ikke det lykkes os at holde Vexos på afstand længe nok til at redde vores ven og redde to verdener, risikerer vi at miste Runo for evigt. Se med næste gang! Bakugan kæmp! Vi ses snart!